Hej alle sammen. Ja, Sofia skal til at sove, og jeg kan bare lige filme, mens jeg putter hende. Fordi jeg ser ikke hende mere. Så her. Ja. Jeg hedder... Syng godnatsang. Okay, hvad for en sang vil du gerne have? Elefanten. Elefanten Jumbo. Den kender jeg desværre ikke. Så synger jeg. Nej! Du er dårlig. Du er dårlig. Ej, jeg var den synge første vers. Okay, så lader jeg gå sådan. Elefanten Jumbo, den kommer hen. Elefanten Jumbo, kommer hen. Okay, jeg har en meget bedre sang. Hvad? Du kender vel godt Joanna? Kender du godt den sang? Ej, jeg kan ikke helt. Vi kan tage, skal det være en engelsk sang? Jeg tror, jeg vil synge. Prøv at komme. Du elsker One Direction. Hvis du også vil synge sådan en sang? Nej. Good. Okay. You wish you could, when the white phone, flying your hands for the art of my God, the kind of walk, baby away as your eyes not up, everyone else there won't see him, everyone else there will, baby you light up my work like nobody else, the way you pick cake like a clean all the one, the way you smile like the one and hard to tell, you don't know, oh, you are know you're beautiful. Okay, så kan I kunne fjerne. Så er det. Hun sover godt nok hurtigt. Hun slapper i hvert fald af nu. Ja, jeg ved godt, jeg gjorde mit bedste, jeg ikke sang så godt, men det var fordi, jeg bedre til det. Så vågner du igen. Vil du gerne have den? Godmorgen sol, godmorgen sol, ned på Jensson. Nej, jeg vil hellere have elefanten Jumbo. Den kender jeg ikke. Okay. Elefanten Jumbo, han går hen. Og måske han er to på. Ja, vi sidder på hjemfærelse. Ja. Syng nu bare lige lidt. Jeg hedder Camilla, og jeg er tvillingesøster til Cecilie. Og det der er det min lille søster, Sofia. Jeg er snart 13, og du er Snart 10. Ja. Vi ses en dag. En anden dag. Ja. Okay. Det var det. Hej Ej, alle jeg sammen. er hunden. Hej alle sammen. Inden I går på særk.